Det vi ser her er et langhus, som blev bygget ved Trelleborg i Sverige. Harald Blåtand, der var søn af Gorm den Gamle, var konge, da Trelleborg blev opført. Harald var konge over det nuværende Danmark, Nordtyskland, det sydlige Sverige og en del af Norge. Trelleborg er meget symmetrisk opbygget. Vejanlægget forbinder anlæggets porte, og der er placeret 4 langhuse i hver sit hjørne. Vi går videre til næste billede. Arabiske sølvmønter fra Terslevskatten. Terslevskatten indeholdt blandt andet 1702 arabiske mønter. Størstedelen af det sølv, vikingerne hentede til Danmark, kom til i form af arabiske mønter. Næste billede. Ikke uden grund er vikingeskibet symbol på vikingetiden. Skibene gjorde det muligt at rejse overalt i den kendte verden, for så at plyndre, handle eller bosætte. Jellingstenene er en samlet betegnelse for 2 runesten i Jelling. De 2 runesten afspejler overgangen fra den hedenske vikingetid til den kristne middelalder. Den mindste runesten er ældst, formentlig fra ca. 935. Den er rejst af kong Gorm den Gamle til minde om hans hustru Thyra Danebo. Sten er også den ældst bevarede danske kilde, hvor Danmark nævnes i skriftlig sammenhæng. Næste billede. Jeg springer de 2 billeder over. Det har vi ikke lavet. Knud den Hellige, han var konge af Danmark 1080 til 1086, efter sin broder Harald den tredje død. Knud var således den anden i rækken af de 5 sønner af Svend Estridsen, som blev konge af Danmark. Han blev i 1082 gift med Edel af Flandern, der var søster til Grev Robert af Flandern. Sammen fik de 3 børn, 2 døtre Ingrid og Cecilia og en søn Karl af Flandern. Deres søn blev dog ikke regent, da Knuds bror Olaf den første hunger blev valgt som den efterfølgende regent. Vi er færdige. Tak skal I have. Fuck, I nogle